Hej og velkommen til den her video. I dag har vi sådan noget taste, noget chokolade. Det der det er noget med Dubai-chokolade, tror jeg. Og så har vi også den her mango-ting. Den tager vi til sidst. Men vi har glemt at vise labusen. Ej, hun tager spark til kameraet. Undskyld. Så vi har lige været ude, og så fik vi selvfølgelig, vi købte nogle snacks, og vi fik også labubus. Jeg ville hellere have haft det der fedt, men jeg fik det her. Hun valgte det først, og jeg gad heller ikke have det samme, fordi vi har jo den samme labubu. Ian, er den ikke bare søde? Altså sammen? Giv dem en hånd! Yay! Okay, men nu må vi heller lægge de labubus op. Okay, så nu skal vi teste siger først. Ja, den der. Jeg har lige sagt, at vi tager det. Okay. Okay. Ej, jeg har allerede åbnet den. Okay. Ej, den ser seriøst. Det er Dubai-chokolade med hvid. Det er sådan her, det ser ud. Guys. Okay. Skal vi prøve at knække den? Okay, vi knækker den. Oj. Se det her. Knækket. Ej. Så sådan her ud. Okay, lad os smage den. Bare tage en bid. Okay, tag en bid. Det smager meget af Dubai-chokolade. I skal bare på de her. Vi skal lige se, hvor vi købte. Vi købte den i normal. Hvad er der? Danmark, fordi vi taler dansk. Og hvis ikke noget med Ejas bedste veninde, Alba, der har været med i en video før, sikkert 2, ikke? Jeg tror 1 eller 2. 1 eller 2 videoer. Så ja. Men hvis I godt ved, hvem jeg er, så ved jeg også mit navn, og hvor mange gange jeg har været med i videoerne. Og vi kommer begge to på Nordre-skole. Den kedeligste skole i verden. Og så er der nogen, der kigger. Ej, det er nogle fans, der kigger. Det er fans, der kigger. Også tak for... Er det græs? Det er græs, der forstyrrer sådan. Okay, så tak for 15. Abonner. Og hvor mange subscribers? Nej, det er subscribers. Og Lars, jeg har nummer 100. 100 like, 15 subscribers, og hvor mange abonnerer? 15. Jeg er lidt dårlig til at lave videoer. Det er bare, du er god det. Det er alle mulige folk. Alle dem, der ser den her video, like, subscribe. Lige nu. Jeg ved ikke, hvad jeg siger. Eller den her slange kommer ind i en seng i nat. Eller vi kommer at dræbe dig i nat. Ej, det er bare ligesom shorts. Og this snake will come into your bed tonight. Yeah. Ej, det er mega gode. Prøv at se det her. Og jeg tror endda det sidste. Ja. Jeg tror, det kommer ud igen. Hvor gør jeg her? Jeg vil lige sige, ikke, hvor vi bor. Fordi så kan folk bare komme og være sådan. Hvorfor bliver I ved med at kigge? Ej. Det er sådan 2. Er det tvillinger? Tænker du, det er tvillinger? Hvis I vil have min autograf, så skriv. Eller kom herind. Ej, det går. Nej. Men du ved ikke, hvad jeg kommer herind. Jeg kommer sikkert bare derovre. Ej, det er hvis det kommer til at stå for sådan noget. Det er min bror, altså. Er det færdigt? Ellers er det tidspunkt. Hvad der er det, der er færdigt? Jeg må bare begynde at åbne. Nå? Så vi købte den her i normal indeni.
Ej, jeg vil lige være til Herningscenter, men Strøgcenter i Danmark. Og det er sådan nogle Mango. sour, sådan sticks, Sour. og det er mango-smag. Mango. Det står Bimbo. Det er Bim and Bo. Bim and Bo. Hvis du kan se det. Bim and Bo står der. Bim and Bo. Okay, nu er færdig. Okay, så åbner jeg lige. Så åbner jeg lige, så jeg ikke giver video. Og så... Tada! Ej, de lugter sure. Ej, det er sådan noget sukker i det. Men det smager det lugter ikke godt. Ej, jeg synes, vi ikke kan lide det. Det er sådan en taste test, vi har aldrig på det smager det før. Ej, det der pulver er sur. Det der pulver, der er noget, det er sur. Ej, det kommer fra Indien. Indien. Det kommer seriøst fra Indien. Nej, Indien. det er da kinesisk. Nej, det er Indien. Kom nu, vi siger 3, 2, 1, og så spiser vi. Okay. Ej. Jeg kan ikke prøv at se det her. forstå, at vi rører det. Nej, der er en, der falder. Okay. Alle falder. Det er lige meget. Vi spiser det bare. Så det er så sådan her. Long strips. Og så er det long sticks. Vi siger 3, 2, 1. Ej. Nu skal jeg tage colaen. Ja. Mangoen smager godt. Jeg synes, det smager godt. Fuck, den er sur. Ja. Jeg hiver lige mine bites af her. Jeg hiver lige de her af, jeg bliver Hej Ja, der. Okay. Ej. De er gode. De er gode. Hvad giver du den første snack? 10 ud af 10. Nej, 9 ud af 10. Same. Hvad giver du dem her? 10 ud af 10. 1 ud af 10. Og hvorfor? Det ved jeg ikke. Den første snack var sådan 10 ud af 10, men den var mega stor, synes jeg. Okay. Så, mens vi spiser, siger jeg farvel. Skal vi ikke gøre det? Okay. Nu tror lige 11. Ikke Okay. Du må gerne få pappen. Nej, tak. Ui. Okay, så imens vi spiser det der, siger jeg, skal vi sige farvel? Så, haha. Like, subscribe, yeah. Bye bye.